Goddag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn er Carsten Karme. Og vær rigtig hjertelig velkommen tilbage til mit liv. Det er godt nok noget af et hul, vi har fået lavet her. Goddammit. Det har jeg ikke lige set før. Okay, der er mega kæmpe stort hul her. Nå, jeg håber, at det går fint nok inde i jeres lille hus der. Så der. Sidste gang fik vi jagtet en hel masse fugle, så vi kunne komme i gang med noget Moth of Inventions. Og så tænkte jeg, mens vi alligevel skulle gå og vente, så kunne vi lige godt bygge det her sådan et stykke køkken her. Og så skal vi lige kigge på, om der er andet noget. Så jeg har været ude og finde nogle flere sten. Vi skal bruge nogle logs til det her. Og så skal vi have ansat en eller anden til, der kan rende rundt og lave mad derinde i. Har vi overhovedet en økse med os? Yes, sir, vi har en økse. Vi behøver sikkert jage mere, fordi nu har vi skudt alle de fugle, vi skulle skyde. Vi skulle skyde, jeg ved ikke, en af hver slags, tror jeg faktisk, det var, vi skulle rende rundt og plukke. Så det gjorde vi. Så vi skød alle fuglene. Og nu er hun så lige ved at kigge på alle de der fugleferier der, som at vi... Vi fandt til en, hun skulle have, jeg ved ikke hvor mange. Det var i hvert fald, det var i hvert fald nok. Det kan godt være, at vi ikke når at blive færdige i dag, fordi det faktisk vil blive rimelig meget mørkt. For at være helt ærlig. Men sådan er det jo. Og så fandt vi ud af også, eller så fandt jeg ud af i sidste gang, at vi lige at klikke på, vi lige at tage, hvad hedder sådan noget, vi kan lave en opdatering til et af vores, til vores storage, og det tænker jeg, det kunne også være, at vi lige skulle kigge på det. Og så skal vi have, tænker jeg faktisk, vi skal have sådan en lille alvorssnak med vores, med fruen også. Fordi at hvis vi sådan lige regner lidt på det, og så siger vi, at at hvis at vi trykker på hende og siger, halløjsa, kunne du ikke godt tænke dig, at vi skulle lave en arven? At det så, hvis vi gør det her i sommermåneden, så altså det tager jo rask væk 9 måneder for sådan et styks at komme frem. Så hvis vi nu skulle gøre det, så var det måske... Altså, jeg ved ikke, hvornår det vil være, være praktisk at gøre det. Men jeg tænker, at det burde måske være her om sommeren, at man kigger på det. For det første, så kommer babyen jo så først cirka til sommeren gang i næste år, eller sådan noget stil. Okay, nu blev det meget mørkt. Det kan godt være, at vi bare lige skulle op ind og sove, sådan så at vi var klar til lidt bedre lysforhold i forhold til at bygge. Jeg tænker, at det gør vi lige, fordi så har vi lidt bedre styr på, hvad det er, vi render rundt og laver. Så kan vi også se, hvad det er, vi laver. Det kunne godt være, at jeg lige skulle have den lille tanke, inden jeg gik i gang med at lave det her stykke video. Vi sover lige, og så ses vi, når det blev lyst. Sådan der. Nu er det i hvert fald blevet mega meget lyst. Og det er også holdt op med at regne. Det var mega lækkert. Så vi har to opgaver, vi skal nå i dag. Eller i det afsnit. Det ene der, vi skal nå at blive færdige med. Og ja, er det ikke fint? Er det ikke fint, Odo? Ser det ikke godt ud? Nå, okay. Men vil du være med, så må du gerne være med til at bygge. Så vi kan få lavet det her køkken her. Jeg ved ikke, hvad vi mere skal bruge til køkkenet. Okay, super. Hvad skal vi bruge mere? Og man kan ikke rigtig lave... man kan ikke lave, hvad hedder det, væggene om, ligesom hvis at det var et hus. Det giver måske lidt sig selv, men sådan er det jo nok. Det ser ud som om, at vi sådan nogenlunde har det, vi skal bruge. Jeg fældte lige lidt flere træer, der alligevel var i gang med at rende rundt og fælde alle tingene. Ej, det var faktisk fint med udsigt ud til vand og alt muligt. Det tænker jeg, at det bliver den, der skal stå herinde og arbejde. Det er jeg rimelig glad for. Så skal vi lige smække noget tag på også, en eller anden art. Okay, nu mangler vi i hvert fald lige lidt flere loks. Så vi mangler en lok, og vi mangler noget strå, og vi mangler noget... Så vi mangler 1, 2, 3 loks, og så mangler vi SØ. Så vi mangler 3 loks. Det kan vi hurtigt snit lige klare. Vi finder lidt birktræ, fordi de giver nemlig 3 loks. Vi tager bare den, der står først for her. Ja, det skal jeg lige love for. Der tog vi lige. Vi har driblet lige ind i knoppen på den, mand. Sådan der, så graver vi. Så tager vi 3-tallet, sagde han. Sådan der, så tog vi 3-tallet, og så graver vi den der op, og så tager vi 2-tallet. Så tager vi 2-tallet, sådan der, og så jok. 1 styk loks og 2 styk loks. Og så skal jeg finde nogle strå. Og det ser da meget fint ud, det vi har fået lavet indtil videre. Halløjsa. Ja, jeg kan godt se, at det kniber lidt, at vi har noget, I kan lave. Det skal jeg nok lige få fikset. Bare roligt. Jeg skal nok få det fikset.
Det er fordi, de mangler fertilizer og alt muligt andet gejl, så de kan ikke rigtig gøre noget. Men sådan det er det jo. Men der er en, der skulle banke flagstrå. Det har han ikke gået i gang med endnu. Men det kunne han jo... Okay, ja, vi skal i hvert fald have 757 stykker strå. Det er i hvert fald alt. Det er længe, alt for mange. Nu, var det ikke 8 på hver side? Det tror jeg nok, det var. Så der. Og jeg tænker, vi har et stykke snok. Hallo. Det ser godt ud, ikke også? Yes. Det er en fint by, vi har fået smækket os op her efterhånden. Det kan godt være, at vi ikke har nok alligevel, fordi at, jeg har glemt at tage noget med. Nu vil vi lige se til. Okay, nu er jeg også beskidt. Jamen, det er også hårdere at være bygger. Eller jeg håber, vi har nok. Ellers må vi løbe en tur mere. Det havde vi så nok ikke helt, kan jeg så godt regne ud. Okay, så vi mangler en på den der side der, og så mangler vi det her udhæng her også. Det er lidt vildt, det der udhæng her. Det skal have lige så meget byggemateriale som hele taget. Okay, det er alligevel crazy nok. Jeg ved så ikke ad, om det er... Jeg ved ikke, om den er delt i to, eller hvad den er. Okay, vi skal bruge tre mere i hvert fald. Nå. Og den der, den må man nok hellere være med at fælde, fordi det er vores blommetræ. Godt så. Jamen så, det bliver vi da bare videre over at finde nogle flere strå. Fordi vi har ikke andet at lave end at løbe frem og tilbage. Men sådan er det jo. Sådan er det jo, hvis man ikke kan finde ud af at tælle eller læse, eller hvad ved jeg. Det var sådan set også meningen, at faktisk skulle have fældt nogle træer til, vi havde nogen ind til selve byen. Men det må vi lige se til. Okay, nu har de i hvert fald gået i gang med at lave det der. Vi tager lige lidt flere af de her. Vi tager lige 16 mere med, fordi så er vi i hvert fald sikre på, at vi har nok til begge sider af vores køkken. Og så skal vi finde en eller anden, som vi tænker, at det kunne være super praktisk. Og jeg tænker nok, at der er rimelig lang afstand op her til. Jamen, det var fordi, hvis at den her bygning her, den tæller på samme måde som det der storage room, som vi også skal opgradere. Så kunne det godt være, at det her lille køkken her, det kunne blive til et stort køkken. Må lige se til. Jeg satser lidt på, at det her, det er nok. Så er der et stykke køkken færdigbygget. Hov, vi skal ikke... den der. Sådan der. Så har vi fået bygget os et køkken. Og mega cool. Så kan man crafte herovre. Og der har vi låst op for, så man kan lave de her porridge soups. Det kan godt være, at vi måske kommer til at knibe lidt, at vi mangler de der wooden bowls. Dem tænker jeg ellers, vi har lavet rimelig mange af. Vi har også en ovn. Jeg tænker ikke, vi har ikke rigtig fået bucket of water og flowers. Vi har også sådan, så vi måske kunne lave sådan nogle med flatbread with onions. Vi burde i hvert fald have løg. Og jeg tror nok, at... Altså, det er jo ikke fordi, jeg har dem jo ikke i lommen. Men vi skulle gerne have alle de der stumper, der er til at ligge over i... Er der også sådan så, at man kan okay, og vi kan faktisk også stege kød og sådan nogle ting, så super fint. Vi har vist rimelig meget kød i vores lomme. Sådan der. Okay. Cool nok. Altså, der er plads til flere end en af gangen. Undskyld mig. Det er der altså. Okay, jeg tænker, at hvis jeg skulle lægge en på hver gang, så kommer det til at tage rimelig lang tid, inden vi bliver færdige med det her. Okay, godt så. Altså, når man lige sidder og tæller på de her tal heroppe i hjørnet. Vi starter ud med her 26. Det ser ud som om, at de giver lidt mere. End, selvom der nu giver den 1 og 1 og 2 og så sådan ting så. Så jeg ved ikke, 26 gange 2 ja, jeg ved ikke om det, jo det giver 52. Okay, så man får dobbelt så meget kød ud af at stege det derinde, som hvis vi gør det over bål. Aha, der var måske faktisk ikke så ringe der. Nå, vi skal have fundet en eller anden, der kan arbejde herinde i det her køkken her. Og så skal vi lige kigge på, så hvis vi lige hopper ind på den her, så finder vi noget af. Så Pressibor, han arbejder som blacksmith, og Roland, han arbejder som fisker, og
Ja, ham der, han er farmer. Så hvis vi nu giver ham et andet arbejde, så i stedet for at være inde i farmen herinde, så skal du være i vores køkken, MC Slot, og du skal være køkkenmand, super. Og så skal vi lige ind i, så trykker vi på den der, så trykker vi på den der, så trykker vi på Kitchen F. Jeg ved faktisk ikke rigtigt, hvad du kan lave. Du kan lave, du kan lave dit der. Fordi det er vist bare almindeligt kød, og det der, det var selve kød. Jeg tror faktisk også, du kan lave fisk, hvis vi har nogle af dem. Det er så ham vores, det kan du ikke rigtig lave. Det der, det tror jeg faktisk, okay, dem har vi ikke nogen af. Det der kan du ikke lave, det der det kan du heller ikke lave. Kan du lave porridge? Det kan du ikke rigtig. Du kan heller ikke lave de der, men det handler om, at vi ikke har nogen kål. Så hvis vi havde nogen kål, så kunne han faktisk begynde at lave porridge. Hvad har vi ellers? Så har vi meat with gravy. Det kunne han faktisk godt lave, når at han nu får roasted noget af alt det der kød der. Jeg tænker, vi må have noget kød. Vi har i hvert fald nogen rundt og jager. Så det kunne vi nok godt sætte ham til at lave lidt af os. Nu prøver vi bare lige at putte nogle af de her på, og så efterhånden, som at det kommer til at fungere, så tror jeg faktisk, det bliver godt. Hvis jeg nu lige hopper over hegnen her. Så hopper vi herinde, og så trykker vi på den der, og så trykker vi på mad. Fordi nu har jeg 26 og 26. Så hvis vi nu bare lige jager de der ind i. Sådan der. Så nu har han i hvert fald en hel masse. Det kan også være, at han bare skulle. Fordi han har både fiskekød og mere fiskekød. Okay, vi har nogle æg her. Og vi har mega meget kød. Vi har også sløg, og vi har svampe og roasted meat. Så jeg tænker, at der burde være sådan, så jeg kan gå i gang med et eller andet. Jeg ved faktisk ikke, om der er nogle andre, vi kunne låse op for. Teknologi-wise, den der køkken, så kan han lave gruel, der kan han lave ud af rygrain, og han kan lave en stew, kunne han måske også, jeg ved ikke, om vi har nogle af de der wooden balls der, det tror jeg, vi har i hvert fald wooden balls, jeg ved ikke, om vi har wooden balls, soups, der kan han ikke rigtig lave, for vi har ikke nogen beetroots. Han kunne måske også godt lave mushroom soups. Scrambled eggs kunne han også godt lave. Han kan ikke lave cracks, men han kan i hvert fald lave, han kan i hvert fald godt lave, vi kan godt låse op for den der også. Er der andre, så tror jeg, er der andre sådan nogle, ikke lige umiddelbart, det var et nej herfra. Kan vi lave, okay, så vi kan. Altså, bortset fra, at de skal bruge linen fabrics, det er jeg godt nok ked af. Linen fabrics for en skjorte. Hvad er forskellen? Den er 5, og den er... Det er 10 plus 10. Og bare bukser. En flad stråhat. Hvorfor er det, at de skal... Det kunne være, at vi måske skulle overveje. Det kunne man jo godt. Simple shoes, eller fur shoes. Thick leather gloves. Det kunne være, vi skulle kigge på nogle af de her, sådan så vores systue måske kunne køre lidt oftere, end hvad den gør nu. Det kan være, vi lige skal kigge på det. Men nu har vi lige to ting, vi lige skal kigge på også. Fordi vi har en manure, og så har vi 9 rods, så det er ikke helt nok. Så vidt jeg lige husker, nej, det er det ikke. Det er ikke nok. Og vi har flere flag sheets, det er super godt. Hvad skal vi ligesom gemme på? Jeg går ud fra, at han stadigvæk står og tærsker på de der. Så det kunne jo være, at vi måske inde i management, og så inde i vores, herinde i den her, og så inde i vores, hvad mange smeden? De mangler stadigvæk locks, altså. Som i mega mange, sådan lige umiddelbart. Nu må vi lige se til. Workshop. Det er vel stadigvæk også logs, ikke? Og fordi der er ingen ressourcer til det, der er heller ingen ressourcer til dit der. Okay. En af tingene, altså okay, så det begynder måske knibe lidt med hensyn til det der, er det ikke den her, hvad jeg laver i? I laver, nej, det var sten og sådan nogle ting, så er det woodshed.
Hvad vi skal sætte dem ned til ikke at lave så mange planker. Og så måske overveje at lave lidt flere loks. Sådan der. Nu er der i hvert fald lidt bedre styr på det, tænker jeg. Og barnen, det er fordi, de mangler alle de der andre ting der. Well, fordi der ikke er nogen. Jo, det var sygstuen. Vi skal have fundet en til sygstuen. Det er igen produktion. Workers F. Der kan vi jo godt tage en af de der farmers der. Så det er en Udu eller Wilhelm. Animal farmer og Udo, nej. Udo, han kunne måske, han er jo sådan set god som farmer, så den bedste vil jo sådan set nok være, kan man ikke line den? Jo, det kunne man godt. Så vi har to farmer, så der har vi, ja, så vi sætter Wilhelm til at være sygmester. Sådan der. Og så kan han jo godt lave linenfrets og linenfabrics, og han kan også godt lave nogle af de der. Vi har ikke låst op for nogle af de andre ting, så jeg har nede af, men jeg tænker, at der kunne måske godt være noget af det, vi sådan skulle gøre på sigt, at det var det, vi ligesom fik styr på. Super. Okay. Super. Vi tager lidt bad. Og så skal vi over have fundet Nicola? Nicola. Så jeg løber over til Nicola, hun bor over i den her retning her. Og så skal vi have snakket med vores kone på et eller andet tidspunkt også, sådan så vi får styr på det, sådan lidt umiddelbart. Sådan. Jeg løber over til Nicola, og så ses vi, når vi kommer derover. Så vi ses lige om, vi ses lige om straks. Sådan, det var alligevel noget af en, det var alligevel lidt en lang løbetur, hvis jeg skal være helt ærlig. Men nu er vi i hvert fald kommet herover til, nu må vi se, om vi kan få en fundet. Hun er stadigvæk på sin egen plads. Halløjsa, hej. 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 You are here, I finished my research. So which of the feathers you thought is the winner? None. Okay. After a dozen experience, it seems that the good old goose feather is clearly the best choice. Does this mean that all of our work was for nothing? Not at all. We have found the answers we were looking for. It calls for celebration. My wife was correct. Your passions truly are nomads. I would love to have someone with your energy around. Will you consider joining my settlement? Consider and accept. I am so excited. I wish I had nothing to offer you in return. Oh, here. Take my arrow prototypes. They are a bit unpredictable, but it's the only way I could thank you. That's wonderful. Welcome to the family. Wow. Wow. Vi skal have fundet et hus til hende, så. Hvor der var det? Yes, sir. Vi skal have fundet et hus til dig. Du skal have et sted at bo. Hus. Du kan bo. Ja, du kan bo herinde. Accepterer. Sådan der, så bor du herinde i huset. Jeg ved faktisk ikke engang, hvem det er, du bor sammen med, men det finder vi jo nok ud af. Det kan vi lige kigge til, hvor det er, du bor henne. Du bor sammen med Udo. Okay, så Udo og Nicola, de bor sammen nu her. Hun er lidt sulten. Vi skal finde noget, hun kan lave. Hvad er hun eventuelt god til? Hun er god til at producere alt muligt. Nu er jeg lidt træt af, at vi har sat hende til, og eller hvis jeg skal være helt ærlig. Nej. Jeg tænker faktisk F. Nu er hun vores blacksmith. Det tror jeg faktisk, vi går hen og bliver rimelig glad for. Og Præsibor, du kan blive F. Du kan få lov til at blive arbejde herinde i, og så kan du blive assigned worker, og så kan du blive miner. Værsgo. Du er blevet miner. Det tænker jeg, det bliver du glad for. Yes, han kan godt lide at mine, fordi at hun er noget kun bedre til at være det der, ligesom at Roland var noget kun bedre til at være fisker, og sådan ting. Så det tænker jeg, det bliver de glad for. Jeg ved ikke, hvorfor hun er så sur. Det er nok, fordi hun ikke er kommet helt hjem endnu. Og så fik vi et eller andet. Så fik vi noget mere. Så fik vi
the unpredictable arrows of randomness. Special item. Those are the leftovers from Nicola's research. There are no way of predicting how they will behave in action. Så der, de kan give fra 1 til 100 damage. Okay, hvor meget giver en stenpil? Den giver 25 damage. Okay, så det er sådan, der kan man jo sige, det er sådan lidt, ja, det er rigtig meget, det er lidt skævt, but anyways. Hvis vi lige hopper herind i, så kan vi vel se, collected quests, hernede, nå, jeg tænker faktisk, at det var rimeligt. Og nu er hun simpelthen, blevet en beboer inde i vores by. Så fik vi i hvert fald lidt ud af det, tænker jeg. Det var faktisk meget, eller vi fik noget kun mere ud af det, end vi fik ud af det, dengang vi snakkede med Roland i tidernes morgen. Så det var faktisk, meget fed, det var faktisk meget fed quest, det der. Vi har stadigvæk de der 100 logs, eller 1000 logs deroppe. Men vi skal også have snakket med Alvin. Så det kan være, at vi skulle løbe over ad til Alvin, og så lige få snakket med ham. Hvor er det Alvin, han bor henne af? Det er vist nok over i den her ende her. Jo, inden vi gør det, så skal vi lige have, Vi skal lige tilbage. Okay, nu er jeg fra Vildborg blevet byen af. Byen var der. Crap. Vi skal lige have købt noget, møg. Eller noget fertilizer, eller et eller andet. Noget. Wow. Nobert, du går nok den eneste herinde, man kan handle med. Halløjsa! Hello there. Kan du ikke lige vise mig din vare? Best goods in the valley. Ja, men vi skal ikke bruge ry. Farvel. See you soon. Ja, det tænker jeg nemlig nok. Er der godt nok kun én i den her by her, man kan handle med? Okay, godt så. Så skal vi bare lige finde ud af, hvor der er en anden by hernede. Så der er en by herovre. Yes, så vi løber op ad til den by. Så løber vi over til den anden by i stedet for. Okay, super duper. Jeg løber lige derover, hvis vi skal finde noget gødning til vores marker, så vi kan få stået nogle kål eller et eller andet noget. Sådan så vores, dem, der arbejder i marken, de rent faktisk har noget at lave. Så jeg løber lige derover for at købe noget fertilizer. Så kom vi hjem igen, og jeg fik fundet noget manure. Det tog så heller ikke lagt til. Jeg tror faktisk, vi var mere, vi var i den første by ved Nivadel, og vi var i den næste by. Vi var i den næste by igen, inden jeg fandt bare lige 90 stykker manure. De havde ikke engang fertilizer derovre, så det tog, så det holdt faktisk lige et smule hårdt. Men vi har også samlet lidt animal feed op samtidig med også, så vi var sikre på, at vi havde det hele. Og så skulle vi meget gerne, nu håber jeg en lille smule, at vi i hvert fald er sådan, med den her mængde fertilizer, at vi så har nok, sådan så at vi på vores marker kan få sået, vi kan få sået dem til igen. Så hvis vi nu lige dropper alt det her over i, så burde vi, nu har vi i hvert fald 45 stykker sæt de der. Jeg ved ikke om, jeg tror også, vi kan vel også godt smide animal feed i her. Sådan der. Så burde der i hvert fald være animal feed nok til i hvert fald lige lidt længere. Så har vi i hvert fald fået, nu har vi fået fat i noget fertilizer, så skal vi lige over ad på vores management, og så over på vores marker, og så skal vi over ad på den her mark her, og ja, vi vil gerne have lavet det om, clear. Nu er spørgsmålet så, at jeg jo ikke kan huske, så hvis vi nu skal så noget på markerne nu her, så skal vi så kål. Så hvis vi nu får dem til at så kål på nogle af markerne, så vi får dem lige til at så lidt kål. Så på det der stykke, så vi vil gerne clear den, og så vil vi gerne have dem til at så cabbage hedder det, på alle markerne. Så vi får dem lige til at så cabbage på den der, og så siger vi retur, og så siger vi accepter. De kan også godt tage mark nummer 2, og så trykker vi på den der, og så clear, og så herover, og så trykker vi F, og så siger vi rup, sådan der, og så siger vi X, accepterer, sådan der, så burde mark nummer 2 vel også blive fikset. Mark nummer 3,
F clear garbage, eller cabbage hedder det. Det hedder ikke garbage, det hedder cabbage. Kasper, så er der F, X, G, F. Så håber jeg, at vi har nok over det hele. Jeg satser på, at det var de marker, de skulle kaste over. Det tror jeg, det er. Nu håber jeg, at de har værktøj nok til, at de så kan gå i gang med det. Nu har vi i hvert fald fået dem sat op, og det har vist sig, at de rent faktisk godt kan nå det. Og hvis de ikke kan nå det, så har vi heldigvis hele dagen i morgen til også at få det fikset. Så fik vi styr på vores marker, vi fik styr på Nicolela, vi fik bygget os et stykke køkken. Nu skal vi bare lige se, om vi kan finde vores kone. Hun er... Ja, vi løber bare efter den røde plet. Vi kunne måske også lige starte lidt tryk på den her, fordi at så vidt så jeg husker, så er hun jo ansat herinde. Der vil vi blive ved med at løbe rundt om huset, fordi at hun er jo herinde. Så nu tager vi lige en alvorsnak med fruen. How can I help you? Halløjsa, hvordan har vores lille konge? There's not enough to cross yet, I know. Romance? I think we are ready to have a child. What do you think? I have never thought you ask. Let's meet at our house after. Okay. Super. Så gør vi vel det. Well. Goodbye. Be my love. Super. Crafting resources. Jeg tror det er træ. Så jeg tænker, jeg går i gang med at fælde nogle træer. Og så ser vi lige ad, om hvad der sker klokken 7 eller andet noget. Så det tager vi lige stille og roligt. Jeg tænker, det var nok ikke det værste. Altså, jeg tænker ikke, det er ikke den værste ting, vi er blevet udsat for. Tror jeg ikke. Det må vi lige se til. Altså, som far selv, så må man jo tage det som, at det er, ikke? Og sådan er det jo. Vi missede det der træ der. Hvad har vi det der? Rock? Vi får lige faldet nogle træer, som nogle ting siger, og så tager vi, så. Ja, så er altid noget, man lige... Det kan godt være, at man lige skulle overveje at gå et bad inden. Det må vi lige se. Nå, men vi skal i hvert fald, vi får lige klappet nogle træer i stykker her, sådan så at vi har lidt til, sådan så vi eventuelt kan få bygget noget. Eller sådan så, at de kan få lavet noget inde i de der, hvor de, jeg tror, de mangler ressourcer. Hvis vi så skulle ramme, det ville være rimelig praktisk. Jeg satser på, at vi har helt, altså vi har altid støtte. Ellers må vi lige se, så ved jeg det ikke. Jeg ved det ikke, men vi bliver ved med at have taller op. Hvis vi lige løber over, så lige får smidt den her stak loks i her, så satser vi lidt på, at vi måske har lige lidt mere at gøre godt med. Nu er alle felterne i hvert fald væk, så det tænker jeg, det er måske også værdigt, fordi de er gået hjem nu. Det kan være, det fordi de er gået hjem og tænkt, nu gider vi ikke arbejde mere. Okay. Men altså, vi slår bare ind i så ressourcer, og så smider vi, siger vi lige, der var i hvert fald lige 8. Sådan der. Så dem kan I også godt få. Og sticks og sten. Sådan der. Nu burde der være nok. Sådan der. Så hvis vi lige op ind i management, så kigger vi på den her igen, og så kigger vi på den her. Så den eneste, der ikke er noget i, det er smedien. Hvad mangler han inde i smedien? Not enough resources. I don't know what kind of resources it is that he is missing. Altså, jeg tror, vi har det, vi skal bruge nu i alle... Jeg tror altså, hun har alle de ting, hun skal bruge. Det er i hvert fald den eneste, der ligesom står og blinker og lyser lige i øjeblikket. Så jeg satser på, at det er super fint nu. Sådan der, og vi fik bygget køkken, og vi kan være, at vi skal op herind og kigge ad, har han fået lavet noget mad. Udover det som, at det hele skulle gerne være mad, Carsten Kammer. Yes, det ser ikke umiddelbart sådan ud. Jeg ved ikke, om de ryger over i den her ressource en herovre. Det er der jo risiko for, jo. Det var så et nej herfra. Okay, godt så. Jamen, så må vi jo passe. Det ved jeg så ikke lige umiddelbart helt ad, hvordan det eventuelt lige spænder ind. Men hvis I nu rigtig godt kunne lide de her afsnit, så kan I jo vise det super, super, at I vil smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller andet til det, som at vi har siddet og foretaget os i dag,
Så som så vanligt altid rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Hvis I er spritnyere til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nyttet så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvor på det sommer på. Og når jeg trykker på den der lille røde knap, hvor på det sommer på, så husk også lige at trykke på klokken lige ved siden af. Så er I nemlig sikre på, at I får en besked hver gang, at der kommer en ny video fra min side af. Og hvis I ellers har nogle kommentarer eller eller andet, så må I tage den, så er I jo rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Jeg vil nyde i hvert fald at få jeres kommentarer, fordi der er nogle af dem. Dem kan vi godt bruge. For eksempel det der med, det tager vi lige i næste afsnit. Nu skal, eller fordi der bliver vi nok nødt til lige at blive her, fordi jeg er ikke helt sikker på, at om de måske kan nå at få sået kål på alt det der. Men vi skal jo have kigget på, at om ikke vi, altså så kan vi opgradere den der. Vi kan også være, at vi skal prøve at kigge på, at om ikke vi kunne opgradere nogle af væggene i nogle af de her, i nogle af de her huse her, som at der vi ligesom har. Vi kan bygge stenhus over det hele, og det tænker jeg sådan set, det kunne være meget cool, for jeg tror nemlig nok, at vi... okay, så vi putter en... small house. Jeg ved ikke alt hvor meget, men sådan... jeg er lidt bange for, at man måske kommer til at skal... man skal rykke for meget ned for ligesom at kan opgradere det. Det ville jo være lidt træls. Fordi det kunne være fint nok, hvis vi kunne få lavet stenvæg eller stenhus over det hele. Jeg tænker også, at vi skal kigge på, om ikke vi kan få smækket endnu et hus op i den her herovre, i den her ende her. Jeg ved ikke lige helt, hvad vi skal have heroppe for den her vej inden heroppe. Det må vi lige se til, men altså, vi har jo fået lavet sådan en lille bit fuld en gade, en eller anden. Og jeg bor herinde, så vi skal altså ikke have grise heroppe, fordi det kommer til at lugte på mig til. Så tænker jeg, at fruen hun bliver småmopset. Hvis jeg skal være helt ærlig. Men hvis I nu rigtig godt kunne lide det, så kan I jo vise det. Ja, som sagt, så vis det lige ved at smide videoen her. Like. Hvis I har nogle kommentarer eller noget andet, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Hvad vil I prøve? Vi prøver lige at tage en lille snak her med Nicolette igen. Nicola. How are you? Hallo. Hvad kommer... we are having... Okay, farvel. Jeg håber, at... jeg håber, du har det godt her i vores lille by. Jeg beklager meget, at vi måske har et lidt halvfæsen hus til dig, men jeg tænker, det skal vi nok få rettet op på. Så tror ikke, der er så meget at sige. Mange tak, fordi I så med. Og indtil næste gang kan I passe rigtig rigtig op på jer selv og på hinanden. Nu ved jeg ikke lige helt, hvad der sker, når jeg går herind. Så enten så ser vi noget, eller så ser I ikke så meget. Nu vil jeg så tage, at jeg ved ikke, om hun er hjemme. Hvis vi nu bare lige trykker... Jeg vil også være træt af, at jeg skal lægge mig til at sove nu. Og så lukker. Hello. Nice. You seem to think you have something. Nice. What's on your mind? The wrong. Power is power. Det er jo nemlig helt ret i. Okay. Be well, my love. See you soon. See you soon as well. Jeg kan da lige hænge sådan der bliver det også lige lidt hyggeligt herinde, i stedet for sådan nogle ting, jeg sagde. Så er det der. Men jeg tror ikke, der er så meget at sige. Mange tak, fordi I så med. Indtil næste gang kan I huske at passe på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kasper. Vi ses til meget mere. Vi er lige vel. Dansk lige.